Hej du, det kan vi give her. I dag skal vi race af Flapper 2. Velkommen til. Jeg håber, at jeg har mistet tiden med min. Den er rigtig, rigtig god, og den, vi har den her, ikke også? Vi skal gøre noget med den. Den gav mig penge. Den gav mig $10. Den er allerede hunker 65. Den er allerede død. Den er play with up to 400. Nej, vi skal have noget mad til den. Kan den spise pizza? Hvad er det for, der giver vi den mad? Den er allerede på halv liv. Dødi. Men hvad er det, der giver vi? Nej. Hallo? Kan vi få mad til den? Så var jeg item. Jeg har ikke noget, jeg skal smide væk. Du spiser selv! Fill bowl! Vi skal bare sørge for, at der er mad herovre. Og går lige på toilettet der. Klamt. Okay, så velkommen til. Så vi kan unlock forskellige ting. Vi kan gøre forskellige ting. Kan vi komme udenfor? Beklager, vi er lukket. Jamen, må jeg komme ud, eller hvad? Okay, vi skal sørge for, at den hele tiden er glad, tror jeg. Pet. Dødi. Så får vi monetos. Hvordan bruger vi pengene? Kan vi gøre noget computer? Kan vi stille noget mad til den? Browse interwebs! Vi kan købe mad til den! Vi har ikke penge til den. Vi kan få en der kan flytte ind! Ja! Okay, han flytter ind nu. Det bliver husleje, tak. Kan vi få noget husleje? Yo, what's up? Okay, giv mig husleje. Første husleje i morgen. Giv mig nu bare hus... Nej, vi vil ikke pengene! Dirty. Vi skal holde den så glad, at vi får to gange cash, ikke også? Dirty. Får vi to gange kast nu? Vi får stadig kun en gang kast. Okay, den er næsten død. Hvordan giver vi den noget mad? Jeg er ikke sikker på, den er hunker 5000. Okay, du kan godt betale mig nu. Jeg skal bruge noget husleje nu. Speed, den er ved at dø sult. Hvad sker der? Min flopper dø sult nu. Nej, jeg har ikke nu. Hallo? Nej! Okay, hvad gør vi? Vi kan stadig redde den. Miau. Der er penge der, mand. Nej! Og så bliver bare kækket, eller hvad? Hvad er det, crap? Vi skal skynde os. Vi skal have så mange penge som overhovedet muligt for den. Vi starter med at få en roommate. Roommate. Okay, så... Hvordan kan vi se, om der er mad i den her? Okay, sådan ser nu, der er mad i. Vi skal samle alle pengene op. Der er $10 der. Mange... Der er $1! Jeg skrider, man bruger mere end $1, det er helt sikkert. Okay. Jo, hvad sker der? Hvor meget betaler du i husleje? 50. Okay, 50. Kan jeg hæve den? Der var 24 penge der. Jeg kan godt hæve din husleje, kan vi det? Det kan jeg, det har ikke råd til, måske senere. Giv mig nu bare. Der, sluk musikken. Jeg havde musikken. Den er sulten nu. Dødi. Men hvordan får den til at give mig penge? Jeg har kun $24, det er ikke nok, vel? Interweb siger, jeg skal bruge flere penge. Okay, den er spist nu. Men, kom nu. Giv mig penge, mand. Okay, lad den en kæmpe lort. Det er fint nok. Vi skifter den, men vi skal bruge 50 penge. Også 50 penge, før jeg kan bestille noget mad til dig. 50 penge. Der er alt muligt stof, vi kan købe. Holy Jesus Christ, der er alt muligt stof. Jeg vil gerne have husleje, tak. Må jeg få husleje? Dammit, det er først i morgen. Giv mig nogle penge, altså. Hvorfor giver den mig ikke nogle penge nu? Vil den være, mand. Den er allerede på halv liv. Hvordan skal nogen... Den er sulten nu. Hvordan skal nogen sætte for pengene? Hallo? Hvorfor giver den mig ikke bare penge, altså? Der er penge der. Okay. Det er ikke nok. Det er slet ikke nok. Vi skal bruge muchos mange flere monetos. Den dør start igen. Der, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med dig. Der. What the hell? Skal bare trykke på den? Okay. Vi er pæne nu. Nej. Der. Purchase. Okay. Det går væk. Jeg kan ikke fylde på. Vi redde den. Okay. Vi ved, hvordan man får penge nu. Man skal bare klikke på den. Gør den der ren. Okay. Here we go. Så skal vi bare have den til at give os flere penge, ikke også? Vi skal have så mange penge, at vi ikke er bange for, at du dør af sult. Gør også, give mig flere penge. Give me more monies. Sådan der. More monies achieved. Okay, nu bestiller vi en. Skal vi bestille en til? Bare lige så vi har en. Okay, vi fylder lige skålen op. Bare lige sådan at fylde det op, ikke også? Sådan der. Okay, miau. Giv nu bare flere penge. Hvad sker der derude? Skal der ud jo? Okay. Det her tænker vi her. Vi køber en mere mad. Thank god. Du skal ikke spise den, når du er på 40%, vel, Bassemand? Du er sindssyg. Du skal spise, når du er på 1%. Okay, nu har vi lige lidt mad. Lad os lige spare lidt penge. Lad os lige prøve at se, hvad det næste, vi skal købe her. Vi skal have husleje. Give me rent. Først i morgen. Det er i morgen i dag, mand. Cat poster. Så får vi plus en cash. We need this. Hvor er den henne? Hvor er min cat poster? Får vi så to penge nu?
Vi får 2 penge nu, så dobbelt op på monetos. Sådan, nu er den aldrig i far for at dø mere, vel? Nu har vi styr på det. Ah, gudskelov. Sådan der, okay. Hvornår laver den de der, hvor den taber sådan en hel kasse med penge? Prøv at lave mig den pengebjerg! Gemme, gemme, gemme. Okay, hvad kan vi mere få? Hvad kan vi mere få, ja? Frobber vil droppe 30 efter hver use. Den skal vi have. Ah, monetos. Okay, vi venter lige til den er på 25%, ikke? 25%. Det. Sådan der. Okay, nu fylder vi the ball. Godt, vi fylder the ball. Sådan, fill the ball. Så kan du godt. Der er mad, jeg gider ikke. Altså, hvis ikke du spiser, så er det ikke min skyld nu. Sådan der. Okay, så kører vi lige en. Vi skal altid have mad på os. Og så snakker vi lige med Frederik og så kan godt betale i husleje. Øj, et stort lort, du kan lave, mand. Okay. Give me rent. Sådan, mand. Og så bruger den min scratching post. Dej, hvor dejligt, hva? Okay, den laver rimelig meget scratching post. Wow, okay, hvad er næste, vi skal? Jeg elsker det her. Ball of yarn, drop, gang 2 cash. Hvor er ball of yarn henne? Ja, det er over. Okay. Har du god, Flappa? Lige petten. Jeg ved ikke helt, hvad vi får ud af petten. Stiger den? Dens happiness stiger. Hvad får vi ud af det? Skal den bare være på max, eller? Ja, det her det minder om dengang, man havde en Tamagotchi, og det bare var gode tider. Rigtig gode tider. Hvordan kommer vi udenfor her, altså? Hvordan kommer det ned? Godt betale noget mere husleje nu. Rent's not due to tomorrow. Okay. Og vi skal lige have. Og der er mad nu. Godt, slap af. Nej. Du skal ikke sætte dig der og lave en kæmpe pengelort nu. Okay, du er da med til at gå derover, så. Hold da, miau. Very. Nam, mand. Okay, vi kører lige en mad mere. Har vi mere? Calendar keeps track of the year. Kører vi lige en kalender? Så vi får altså en ny dag, eller? Jeg forvider, hvad den gør, den her. Vi skal fjerne den her, så kan den ikke lave pølser, ikke også? Sådan der. Og så laver den kæmpe pengebjerg der. Jamen altså, hvor du god, Flubba. Hvad skal det hedde? Okay, vi er nødt til at finde på et mega fedt navn til den. Den kan hedde Frederik. Det synes jeg er mega fedt navn. Det er bare lidt mærkeligt navn her. Også hedder Frederik, så jeg ved godt, hvad det ikke skal være Frederik. Vi fylder lige den her i her, fordi jeg vil ikke stå og mangle lige pludselig. Og så kører vi en ny. Sådan, hvad kan vi mere købe? Houseplant. Ball of yarn. Den her har vi gang 2 cash. Hvorfor står der stadig kun gang 1 cash der, altså? Katteseng, så den kan sove. Koster 500 penge. Jeg ved ikke, om du skal spise, når der er så lidt tilbage, altså. Du har masser af liv tilbage, jo. Okay. Vi har lige 500 nu. Vi fylder lige bowlen op her. Bare lige, hvis den skulle få lyst til at spise, mens vi browser, ikke også? For nu kan vi købe en katteseng. Så får vi $75, hver gang den tager en lur. Eller vi køber en husplante. Så får vi gang 3 cash, plus 3 cash. Jeg tror, den her er bedre. Okay, så vi køber en husplante. Øj, en stor lort, du har lavet. Okay, så vi køber en husplante nu. Det betyder, når vi klikker. Mange penge er det der, så. Nu får vi 7 per gang. Ja, det her er alle pengene værd. Okay, lad os lige købe noget mere mad. Bare lige, vi køber lige noget mere foodie food. Og vi fylder lige med sammen også. Ja. Jeg er lige glad. Vi skal bare bruge flere penge, ikke også? Flere penge. More money, more stuff. Så betaler du husleje, tror jeg. Ikke også? En ny dag i grøer. Så give me rent. Thank you, monetos, mand. Og du bliver bare ved med at lave sådan nogle pengekasser til mig. Ej, hvor er du god, mand. Okay, vi skal lige have 500, så vi kan få kattesengen. Lad os, det må være det næste her. Sådan der, katteseng. Let's go. Køb bare det hele her, ikke også? Kattesengen er købet. Den er herovre, så du tager en snus og bare hygge dig. Okay, jeg tænker, at vi skal fylde mad i, når den nærmer sig sådan 30%. Fordi så er der stadig tid til, at den kan nå at klø sig med kræftstræd eller et eller andet, hvis den beslutter sig for det. Men den, hvis vi lægger den nu, så vil den kunne spise nu. Og vi skal også huske at æde den. Fill bowl, sådan der. Okay, så lad vi lige. Kan vi æde den? Okay, vi lader den lige være. Vi kører lige noget mere mad. Sådan der. Så vi venter med at fylde op. Vi skal ikke spille maden. Ulækkert. Det er fuldstændig sådan her, som det er at være katteejer i virkeligheden. Bare rende rundt i numsnatten hele tiden. Håb på, den har det godt. Sådan der. Nu er den på max, ikke også? Nu er den på max. Max er åbenbart 75. Jeg ved ikke, hvordan vi får den højere end 75. Ej, jeg fylder lige mad i, så jeg ikke skal bekymre mig om det. Hvad er det næste, vi kan købe her? Det er for 500 cookbook. Unlock all recipes. Er der recipes? Hvad for noget? Der er også en baby bowl. Hvis vi får baby flubbers. Nu har vi 0 af lige nu. Vi har en kobo nu.
Vi kan lave en grillet cheese. Vi kan... To meteoritter og en... Hvordan kommer... Hvordan får vi alt det stof hen? Vi må kunne komme ud på en eller anden måde. Ja, den tager sådan lur. Okay, den bruger kattesæng. Katte er, elsker den, og katte bruger kattesæng. Også nu kører vi lige sådan en her, så den kan få noget at spise. Følger det. Hvor der er, vi køber en til. Vi køber en til. Vi burde bare købe, så vi havde en bunke, ikke? Så vi skal tænke på det. Hvor lang en lur tager du dig? Hvordan kommer jeg ud herfra? Føler det, hvis vi finder den rigtige nøgle eller sådan noget, så vi kan komme ud herfra? Kan den putte en nøgle eller sådan noget? Sprite? Gratis penge. Thank you. Okay, jeg synes, at dens hunger ikke falder, så længe den sover eller gør noget. Så den kan ikke dø af sult, mens den sover. Det er et stort fordel for Come King Gaming. Det kan jeg rigtig godt lide. Ah, ja. Okay. Lad os lige... Er den sulten? Den er lidt sulten. Vi giver den lidt mad. Men prøv at se, hvad vi kan købe nu. Det næste, vi mangler at købe, er Mrs. Flupa. Den der vil vi også rigtig gerne have. Flupa Drops can spawn Flupa Babies. Og hvad vi køber? Vi køber den her. Vi skal have Flupa Babies. Var der penge eller sted? Ja. Det er Miss Flupa. Kan jeg gå ned på den? Den kan bare se biav. Okay, det er jo genialt. Du skal ikke lave killing eller sådan noget, vel? Okay, så hvad går... Nu render de bare rundt dem der, eller? Hvad laver de? Laver de overhovedet noget? Er det penge til mig? Okay. De laver bare ikke noget. Men vi kan lige købe en baby ball. Så vi kan made babyerne. Hvis der kommer babyer. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge babyerne til. Men jeg glæder mig til, at der kommer babyer. Fordi jeg føler lidt, at det bliver godt. Det bliver godt med babyer. Vi skal have en flup af babies. Let's go, man. Vi skal huske, vi skal have husleje varme her. Hvis jeg glemmer at få huslejen, så mister den bare jo. Give me rent. Ah, gratis monetas. Very nice. Very, very nice. Okay, vi må hellere lige give noget mad. Thank God. Nu laver du en pæn pølse. Okay, jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge. Jeg tror, vi kan få babyer. Der er ikke nogen babyer ude, vel? Lad os bare sige sådan. Vi fik en baby! Vi fik Chonka! Den laver også penge! Den laver mega flit penge. Men vi fik Chonka! Den render bare også rundt og laver ting, eller? Åh, cool! Jeg går ud fra, at jeg er sikkert også skal fodre den, jo! Nej, du stikker helt af det her! Nej, hvad skal vi gøre med Chonka? I don't know, man! Nej! Jeg vil bare gerne ud herfra, jo! Jeg kan ikke være herinde hele tiden, men der kommer vi ud! Er vi bare fanget for evigt herinde? Med vores katte? Trøjet med mig ikke være. Prøv at se det her. Vi har 1000 dollars nu, ikke også? Hvis ikke det kan slippe os ud af bræt, så ved jeg simpelthen ikke, hvad kan. Flupa painting drops gang plus 10 cash. Okay, så det betyder, at nu tjener vi ekstra meget cash, ikke også? Så en giver nu 20. Okay, en giver 20 nu. Så begynder altså at ske noget, ikke også? Stå lige der. Ja, det er godt det der. Det er rigtig godt sted at stå det der. Oh ja, yeah, jeg ved ikke, hvad vi skal med babyerne. Jeg føler lidt, at jeg ikke har lyst til at fodre dem. Det synes jeg ikke. Monetas. Jeg føler ikke, de gør noget. Men omvendt, så kan det være, at de er vigtige tænere, ikke også? Det kan godt være, vi er nødt til at holde dem i live. Det kan være, vi kan sælge dem eller sådan noget. Vi kan godt sælge dem, mand. Det er fedt. Okay, vi har 1500 monetas nu. Vi har købt Feeds, Flupa and Cleans, Dodo. Vi kan købe en, som selv giver den mad. Vi vil hellere have den her til 2000. Vi vil hellere have gaming rig. Vi vil hellere have gaming rig til 2000, også. Hvor mange penge giver du? Du giver kun 2 penge. Det er det samme som ingenting, altså. Okay, vi har penge til gaming rig nu. Det kan jeg godt love jer for. Er I klar til at få et gaming rig? Sådan der, maner. Okay, så en giver hvad nu? Nu giver en 50 næsten. Gør den så vildt så meget? Okay, den giver 45 eller noget. Det er ret meget. Det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt. Lad os lige købe lidt mere mad. Okay, vi køber noget mere mad, og så sparer vi sammen til at købe hende der går rundt og fodrer dem. Skal vi ikke gøre det? Jeg er lidt sikker på, hvad der skete. Men kan du give os nogle husleje, måske? Give me rent. Thank you. Fylder den der bowl. Og skal der... Chonka vil dø! Chonka, kunne du bare spise? Jeg glæder min egen... Okay, det er ikke min egen lort. Jeg glæder i lort! Chonka, du er lidt sådan ved at dø, mand. Okay, vi har gjort det nu. Har du bare lagt lort på gulvet? Der er ikke nogen, der kan lide. Der er ikke nogen i en kat, der skider på gulvet. Hvordan kan du blive ved med at være lort der? Nu stopper det. Vi skal have penge til at købe hende, der render og gør rent. Det er helt sikkert. Okay, det må vi kunne købe noget, ikke også? Nu kan vi købe hende her. Nikomate. Jeg synes, det er farligt ud. Hvordan kommer du ind, hvis jeg ikke kan komme ud, altså? Hvorfor kan jeg ikke komme ud? Okay, så går du bare og fylder den hele tiden. Jeg tror, det er fornuftigt der. Nu skal vi bare koncentrere os om at pette den, så den er glad. Og sørge for at klappe den, så der kommer mad ud, ikke også? That is it. Det er det eneste, vi skal fokus på nu. Okay, vi har 3000 penge. Jeg har stadig fundet ud af, hvordan vi kommer ud, så vi kan finde nogle af de der ting. Så der ligger noget lige derude. Vi skal bare finde ud af, hvordan vi kommer ud.
Men lige nu skal vi ikke koncentrere os om mad eller noget. Vi skal bare få... Altså, vi skal købe mad, bevares. Det tror jeg i hvert fald, vi skal, ikke også? Races sleep... Races having to sleeping. Vi må kunne komme ud af fra, ikke også? En autoklikker! Oh, we need that. House keys! House keys! 20.000! Okay, 20.000, så vil vi komme ud. Åh, oh, det bliver en helt ny verden, når vi kan komme ud. Flubber drops gang 2 kasse til 5.000. Det er den, vi skal have. Det er 100p, den vi skal have. Okay, da-da-da-da. Sucker, gang 2 cash. Giv den gang 2 cash nu. En gear. Næste. Very, very nice. Lav. Okay, jeg er lidt i tvivl. Nu fylder du mad op der, men bruger du den mad, jeg har købt? Det gør hun ikke. Så alt det mad, jeg har her, det kan vi ikke bruge til noget nu. Hold op med at lave det lyd. Vi skal pette den. Okay, så nu skal vi ikke købe mad mere. Så hun betaler sig selv hjem hende der. Altså, hallo mand. Okay, vi køber en small vault, står så op til 100 items. Det ved jeg ikke, hvad vi skal bruge til. For 7.500 kan vi få plus 25 cash. Eller vi kan få en autoklikker, som automatisk klikker på floppa. Okay, vi skal have en autoklikker, kan vi? Okay, lad os lige prøve at se. Autoklikkeren klikker selv på floppa. Okay. Okay, jeg kan klikke med, så jeg får dobbelt så meget. What? Okay, det er ikke, jeg ved ikke, hvad der fungerer bedst endnu. Vi har en autoklikker nu, så jeg skal bare pege på den. Okay, det virker sådan. Hvis jeg kan stadig selv klikke, så får jeg dobbelt op. Oh my god. Ja, men det giver mening. Gør det ikke. Det gør det. Ikke. Men det gør det. Okay, vi har næsten. Vi har 7.500 nu. Og det betyder, at vi kan købe fancy rug. Vi køber fornem tæppe, ikke også? Fornem tæppe, så får vi endnu flere monetas. What? Jeg skal ikke engang pege på den. Den gør det selv. Jeg skal ikke engang pege på den. Oh, nice. Jeg skal stadig rende rundt efter den, tror jeg, fordi... Men jeg skal ikke engang pege på den. Snart jeg kan spille ud og spille sig selv for mig. Så skal jeg slet ikke gøre noget. Jamen altså. Alright, vi har... I kan nok gætte det. Vi har penge nu, ikke også? Vi har monetas. Nu, hvis du lige betaler din husleje, så vil det faktisk være rimelig nice. Give me your rent. Give me rent, boy. Kan vi hæve hans husleje nu? Fordi det begynder at være ret få penge, vi får ud af det. I'm raising your rent. Fair enough. Vi betaler dobbelt nu. Okay, fint. Vi skal også huske at pette den, fordi nu får vi kun en halv gang cash. En halv gang cash, fordi den ikke er pettet, ikke også? Vi skal huske at pette den. Men med 20.000 på kontoen, ikke også? Der kan vi købe, hvad gælder det? House key, så vi kan komme udenfor. Yeah, buddy. Hvad er det der? Et frø. Catnip seed. Der er en hel ny verden her udenfor. Det er mit hus. Jeg købte det åbenbart, og så glemte jeg at få nøglerne med, og så låste jeg mig selv inden. Og nu kan vi rundt og samle alle mulige ingredienser, så kan vi lægge alle mulige fedt stuff. Men skal vi gøre det, så kan du vise super glad ved at trykke på like-knappen lige nede under, fordi jeg kan save. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste. We'll be right back.